Det ligner jo lidt, at han sidder og planlægger en revolution. Så på vores udgave af det, der har han fået en papegøje på skulderen, en klap for øjet, og så et skilt, hvor der står Make Jylland Great Again. Jeg hedder Lasse Kornum, og jeg er designer for Lacour. Jeg valgte et maleri af Michael Ancher, og det er ham her fiskeren, der sidder ved en båd og ligesom kigger distanceret ud i horisonten, men stadigvæk, hans blik er på en eller anden måde også stålsat samtidig. Og skyerne i baggrunden, det ligesom illustrerer nærmest hans tanker og det mørke sind, der ligesom der trækker ind over. Og det ligner, at han sidder og planlægger en eller anden form for eskapistisk tanke med, hvordan fanden kommer jeg væk fra det her, eller hvordan rusker jeg op i det her samfund. Og det synes jeg har været interessant, hvordan noget, der er så simpelt, at der gemmer sig en historie, som beskueren jo selvfølgelig ikke kender til, men som vi jo så kan gætte på, hvad det er. Og ja, vi har faktisk taget det til os i vores tøjfirma, og ligesom lavet et design ud af de tanker, som jeg forestiller mig, han har. Det ligner jo lidt, at han sidder og planlægger en revolution. Så på vores udgave af det, der har han fået en papegøje på skulderen, en klap for øjet, og så et skilt, hvor der står Make Jylland Great Again. Så ligesom et moderne take på, hvad for nogle tanker, der rumsterer op i hovedet på ham. Ja, jeg tror, værket det giver en noget perspektiv. Altså, det har jo været sindssygt hårdt at leve det der liv, og det er jo noget, vi nærmest ser som idealiseret på Skagen Museum, eller når man betragter det som kunst, så er det jo nogle fantastiske motiver, men livet som fisker har jo været altså voldsomt hårdt, og deres liv har jo sådan hovedsageligt bestået af vand, vind og vaders, og det har nødvendigvis ikke været specielt romantisk, selvom det er sådan, motiverne bliver portrætteret. Og det kommer også frem, synes jeg, i det her motiv, og det giver der en eller anden form for perspektiv til os, hvor komfortabel man er i sit eget liv. Kulturarv, det er jo en kontekst, vi er blevet givet, hvor vi ligesom lever vores liv i. Man kan sige, at de her malerier, det har jo været baggrunden til ens tilværelse. Altså mange af Skagen-malerierne hang hjemme med mine bedsteforældre, og min morfar arbejdede på Esbjerg Havn, og han havde alle de her malerier, så det var sådan, det kom ind helt fra barndomsben, at de bare var en del af tilværelsen, og historierne fra hans liv, som også var et hårdt liv, der var billederne også ligesom med til at sætte rammerne for, hvad det var for et liv, han levede, og det er også noget, man har taget med. Og det er også det, der er sjovt ved at nyfortolke dem, og at Skagen Museum har givet os lov til ligesom at putte en ny betydning ind i deres malerier ved at lave en lille smule om på dem, og sætte den her nostalgi ind i en moderne kontekst. Det gør jo, at vi kan føre det op fra den kulturarv, der er, de rammer, vi er blevet givet op til nutiden. Og det synes jeg er meget smukt og meget stærkt, at det er muligt for så gamle malerier at stadigvæk have den indvirkning på mit liv. Altså mange grunde, det er jo lidt en ære også. Altså jeg ved, hvis min farmor, hun stadigvæk havde været i live i dag, så havde hun været ovenud begejstret for, at hendes barnebarn havde fået lov til at sidde og sige ting om de her malerier, og sågar komme til at hænge ved siden af et af malerierne med et lille billede. Så i sig selv, så er det jo en ære. Og så er det jo også bare sjovt, fordi vi har haft en god pingpong med Skagen Museum gennem mange år, hvor de har været modige nok, altså hvad man måske kunne forvente af en meget konservativ kulturinstitution, som havde svært ved at rykke på status quo, så har de jo ture udfordre status quo og ligesom prøve at lade os unge, den yngre generation, prøve at nyfortolke nogle af malerierne. Og det er virkelig gjort med den dybeste respekt for malerierne, men jeg synes stadigvæk, det er utrolig modigt, de har ladet os tage fat i dem og bruge dem på en ny måde.